Her er TV Midtjylland. TV med fokus på børn, unge og hele familien i det midtjyske. Vi sender her på Kanal MidtVest alle ugens 7 dage kl. 14.30 og 16.00. Om aftenen kan du se TV Midtjylland mandag, tirsdag, onsdag og torsdag kl. 22. I weekenden sender vi lørdag og søndag kl. 13, og så naturligvis som nævnt kl. 14.30 og 16.00. Du kan altid tjekke tiderne og en aktuel programoversigt på tvmidtjylland.dk eller på facebook.com/tvmidtjylland. Det er også her, du kan se og gense udsendelserne fra TV Midtjylland. God fornøjelse. Hej og velkommen til. I dag der har jeg fået besøg af Kirsten, som har de her flotte sten og tit står nede på torvet. Goddag, Kirsten. Goddag. Og tak, fordi du vil komme. Ja, selv tak. Først og fremmest, Kirsten, kan du ikke præsentere dig selv? Jo, det vil jeg. Jeg hedder Kirsten, og jeg har stået på torvet i omkring 30 år. Ja. Først med økologisk grøntsager. Og senere med sten og krystaller. Ja. Og hvordan startede alt det her, Kirsten? Altså, det er jo vildt fascinerende, alle de sten og det, du har stående her. Altså, det er jo bare en lille brøkdel af det, du har, som du har stået med nede på torvet. Hvordan er det egentlig startet alt sammen? Jamen, egentlig startede det i... Ja, det var i hvert fald i 80'erne, tror jeg. Det var min datter. Hun det var nok hende, der startede med at få den interesse for stenen, og ja. Jamen, så synes jeg egentlig også, det var spændende. Men så kom det så en dag, vi var på besøg i Skjern ved noget familie dernede, at der var en butik, og så kom vi der ned omkring, og der lå en hel masse skærver i gruset, og sådan fra rosa kvarts, og det vidste jeg jo så ikke så meget om dengang. Men der lå lidt forskellige, og vi gik jo der og samlede lidt af de her små stykker op, og synes de var flotte, og tog dem med hjem. Ja. Og jamen, så jeg husker som ikke engang helt hvordan, men pludselig så begyndte vi jo at handle med butikken dernede. Vestgem hed den dengang. Og de der økologiske grøntsager, vi havde, jamen, det blev så suppleret med sten og krystaller, så vi havde begge dele inde på torvet i Viborg. Ja, og nu siger du så, økologiske grøntsager, det var sammen med din mand, hvad havde det, var det ikke sådan, det var? Jo, ja. Det var så. Eller din tidligere mand? Min tidligere mand, ja. Der havde vi sådan en lille økologisk landbrug ude ved Skringstrup. Ja. Og tit inde på torvet, altså, det er jo i hvert fald der, jeg har mødt dig. Jamen, der var vi så inde hver lørdag. Ja. Og som sagt, så var det kun grøntsager i starten, ja, i de første år. Men så var det så interessen for stenen også kom. Ja. Og det har du så beskæftiget dig lige siden, altså det her med sten. Og så møder man vel, altså, hvad er det egentlig for nogle mennesker, der køber, altså, hvis man er inde i sådan noget her, hvad er det for nogle mennesker, der kommer og køber og sådan noget? Jamen, det er lidt sjovt, fordi det er alle mennesker. Man kan ikke sådan sige, at det er en bestemt kategori. Nej. Det er både unge og ældre, og børn, de er som regel meget fascineret af stenen. Ja, ja. Men ellers så er det alle mulige. Ja. Det er simpelthen alle mulige folk, der kommer og køber sten. Ja, det er det. Ja. Nu nævnte du rosekvartsen, som du har liggende her. Ja. Hvad er det for en sten? Det er en kvarts, og den har altså det lyserøde, som bliver kaldt rosekvarts. Ja. Og jamen, efterhånden så har jeg jo også ligesom læst meget om det, og er gået på kurser og sådan noget, ja, og fundet ud af, hvad betydning stenene, de har, ja, de har jo hver deres betydning. Ja. Og derfor så synes jeg, det er spændende, og det, jamen, det er der jo så også mange andre mennesker, der, ja, der ligesom er kommet for at købe nogen, der lige kunne passe til dem. Ja.
Så... Er der noget spirituelt over dem? Altså, det hører man jo tit, der er. Ja, det kan man godt sige. Altså, de er i hvert fald, de bliver brugt meget til selvudvikling. Ja. Men der er jo også dem, der har dem til at ligge i vindueskarmen derhjemme, og har dem til at ligge og pynt ja. Rundt omkring. Ja. Så det har jeg da. Blandt andet selv, som ligger rundt omkring, fordi jeg synes, de er smukke, og jamen, så kan man jo lige så godt have dem til at ligge som en, ja, både blomster og sten. Dem synes jeg, de passer godt sammen. Ja. Så. Har du, altså nu har du selvfølgelig alle de her, men har du også selv altså, sten liggende rundt omkring derhjemme? Ja, ja. Det har jeg. Det synes jeg ikke helt, jeg kan undvære. Nej. Så, men også det der med, du sagde, du hvem, spurgte om, hvem der kom med på at handle med mig. Ja. Og det er meget, det var meget børn, fordi nu siger jeg var, fordi nu har jeg ligesom holdt med det. Ja. Men jeg blev på et tidspunkt kaldt Stendamen. Ja. Og så, det var nok meget børn og forældre, der kaldte mig det. Ja. Så, men dengang vi så kom til Skjern og fandt ud af, at vi kunne handle der, jamen så var det jo, vi også begyndte at sælge videre til andre. Ja. Og det gør jo også om sig, fordi så var der jo kurser, og vi fandt ud af, at der var stenmesser rundt omkring. Der var blandt andet i Ry, der var en stor stenmesse. Og jamen i starten, der var det sådan mere for at kigge. Men så blev det, så var vi også udstillere dernede. Ja. Men igen, der var det begge dele. Altså både at vi havde grøntsagerne, men vi også solgte stenene. Ja. Men så på et tidspunkt, så droppede vi grøntsagerne, og så begyndte jeg så for mig selv at stå nede på torvet på hverdagene. Ja. Og så tog det ligesom mere fart, fordi altså det var jo hver dag. Ja. Og der kunne jeg bare komme, når det var godt vejr. Ja. Og der kom faktisk rigtig mange mennesker. Altså det var de år, hvor der virkelig skete noget med stenen også. Også sådan, at det blev skrevet om det, og der blev udgivet bøger om dem. Og, altså, der var gang i det. Ja. Stenmesserne, der kom masser af mennesker. Og, altså, det var virkelig en spændende tid. Ja. Altså, der er jo skrevet mange forskellige bøger om sten efterhånden. Altså, ja. Ja. Det er der. Så man kan låne ned i biblioteket, og man kan købe dem på forskellige steder. Ja, ja. Det er rigtigt. Så stopper I jo på et eller andet tidspunkt med at have øko, og så går du lige direkte over til stenene. Hvordan skete det, eller hvornår skete det? Jamen, det skete, ja, hvad var årstallet, var det? Min lever 2000. Så solgte vi gården, og ja, det var slut med grøntsagerne, men så fortsatte jeg bare med stenene inde på torvet. Ja. Og der var det jo, at så fandt jeg ud af, at jeg kunne stå der hver dag. Ja. Og det var helt gratis, og jeg kunne komme, når det var godt vejr, og det var rigtig godt. Ja. Og det gik faktisk godt ind til 2007, tror jeg det var, hvor finanskrisen kom. Okay. Det kunne jeg tydeligt mærke. Ja. At jeg havde et rigtig godt salg indtil da. Og jeg havde sådan set også besluttet mig for, at nu havde jeg jo ikke grøntsagerne, at så ville jeg leve af stenene. Ja. Selvom det var lidt et hårdt arbejde, men det var det, jeg virkelig havde lyst til. Ja. Men hvad giver det dig? Altså, hvad har det givet dig at stå nede på torvet og sælge alle de her sten? Altså, hvad har det givet dig? Altså, først og fremmest, så har det givet mig glæde. Mm. Altså, jeg har altid været glad for at komme på torvet. Ja.
Det. Og selvfølgelig i nogle år, og så, så synes jeg jo godt, at jeg kunne stå der både vinter og sommer, og selvom det var koldt, og der var jo samtidig lidt koldt dernede på Juletorvet med blæst. Og, men det var sådan ligesom, at det gjorde ikke så meget. Nej. Så, men så efterhånden, så blev det lidt mere træls, når det var dårligt vejr. Ja. Men det blev jo så også til andre ting end lige Torvet selv. Altså jeg kom jo også med på udstillinger, og altså det var de der stenmesser. Og på et tidspunkt blev jeg også spurgt, om jeg ville være med i Voldris, stenalder landsbyen. Ja. Og sælge min sten derude, når de havde markedet ude, og jeg kan som ikke engang huske, hvad jeg også talte, men der har jeg i hvert fald været med i rigtig mange år. Ja. Og regner også med at være med i år. Ja. Så det synes jeg næsten ikke, jeg kan lade være med. Nej. Altså der kommer så mange børn, og jamen, de regner jo med, at jeg kommer næste år igen. Ja. Hvor får du alle dine sten fra, Kirsten? Altså, nu siger du to. Er det de der to grossister, eller er der flere steder, du får dem fra? Altså, stenene, det er mest de to grossister. Ja. Og så er der perlerne. Ja. Dem har jeg så købt ved en tredje. Altså, jeg er kommet i nogle år, der er kommet en del på Formland. Ja. Nede i Herning. Og der er jo også mange udstillere, og det er jo sådan en gros messe med alt muligt forskelligt. Men der har jeg så også fundet nogle forhandlere. Ja. Fordi i nogle år, så købte jeg altså nu som den her sådan færdige smykker. Hvis vi nu lige tager den op. Det er nogen, som er købt færdige. Ja. Det her, det er sammen med bjergkostel. Ja. Men så var det, at her for en 3 år siden, at jeg synes det kunne være sjovt selv at lave smykkerne. Ja. Og så var det så, jeg købte materialerne og begyndte at lave det selv. Og der har faktisk også været et godt salg i det. Ja, fordi det er vel også, altså perlerne, det er jo også forskellige små sten, altså ligesom dem her, ikke? Jo, og hvis vi skal snakke om deres betydning, jamen der er også nogen, der er kommet og sagt, jamen de skulle lige have en rød sten, som var god for det og det, og så kunne de selv stå og sætte dem sammen, så de hjalp for forskellige ting. Og andre, de køber dem, fordi det skal lige passe til tøjet. Ja. Altså det er jo så forskelligt, hvordan man bruger dem. Ja. Hvis vi nu skal snakke om stenene, Kirsten. Der er jo et helt udvalg af sten her, men der er jo mange flere. Men hvis vi nu starter, hvis vi nu starter den her, hvad er det for en? Det er en Botswana-agat. Ja. Som man siger, går ind på busbytkirtlen. Og altså, man må ikke sige, at det hjælper, men der er bøger, som jeg henviser til, fordi som forhandler, der må man ikke gå ind og sige, jamen du skal have den her, fordi det hjælper på det og det, og så bliver du rask. Nej. Det må man ikke. Nej, det er klart. Ja. Det er jo alternativt, altså. Ja. Ja. Men der plejer jeg så at sige, jamen kig på stenene, og så selv, vælg selv, hvad for en der tiltaler dig mest. Ja. Fordi så er det som regel, altså hvis man bruger intuitionen, så er det jo som regel den, man har mest brug for, man vælger. Ja. Og der har jeg tit oplevet, at så har jeg mine bøger med. Og så når de har valgt en sten, jamen, så må de have lov at læse om den. Fordi jeg gør det. Altså jeg lægger ikke sedler ved at sige, at den hjælper på det og det. Altså der kan de så læse i bogen bagefter. Ja. Og der har også været mange, der har sagt, nå, jamen, så er derfor, jeg valgte den. Ja. Fordi så var det lige det, de havde brug for, at den kunne. Ja. Så det er meget sjovt. Ja, det er da lidt sjovt, at der er en eller anden helbredende effekt i det. Altså. Ja. I hvert fald, hvis man tror på det. Altså. Ja. Vi må ikke sige her, at det virker, men hvis det nu virker, så er det fantastisk. Ja, jamen,
bare det, at... altså, jeg synes jo, bare det at gå med dem, det virker beroligende. Ja. Og de giver også en vis glæde. Altså, også fordi de er smukkere, men kan kigge på dem, og ja, de skinner. Altså, det var også det, jeg siger med amatysten. Ja. Altså, det er jo skønt at kigge ned, og så den bare skinner. Altså, det, ja, det er jo ligesom, den gør et eller andet ved en. Ja, ja. Ja, det gør den. Altså, det, man kan virkelig godt mærke, nu står den her hjemme i min stue, og man kan godt, ja, mærke, at der er en god, altså, der er en god energi, synes jeg, i den. Ja, og man siger jo også, at det renser luften, eller renser rummet. Ja. Så de er jo rigtig gode at have. Ja. Og hvad er de mere, de virker for? Altså, de her amatyster, de virker også for andet end at rense luften, er det ikke sådan? Jo, altså, den er meget udrensende, det her, ja, amatyst. Og hvad man siger... Den, altså i hvert fald, den renser, og ja, nu lige mere. Men det er meget det, den gør. Ja. Men det er en meget spirituel sten også. Ja, ja, for jeg synes, jeg har hørt om, at hvis man tager en amatyst og lægger den under hovedpuden, ja, så kan den simpelthen fjerne hovedpine. Jamen, det er rigtigt. Ja. Det kan den nemlig. Det siger man i hvert fald om amatysten. Ja. Så... Og så er der også noget med, man også siger med stjernetegn og sten. Ja. Og for eksempel amatysten skulle jo være god til vandmanden, ja, og fisken, ja, blandt andet. Så er det nok godt, at den tøj mig hen med vandmand. Ja. Ja, så der er godt en indre hjælper på nogle ting, som er godt for vandmanden. Ja, det vil sige, der er simpelthen bestemte sten, der passer til hver enkelt stjernetegn, ja, altså, som så kan hjælpe en gennem dagen, eller hvad? Ja, det er nemlig. Ja. Det er lidt sjovt. Ja, det er det. Ja. Jamen, folk bruger dem på flere måder. Altså, jeg har været ude for, at nogen kom og købte, jeg har sådan nogle, nu har jeg dem lige med, men så nogle små kort, ja, hvor der sidder en sten, og så står der, hvad stjernetegn det er. Ja. Og brugte dem som bordkort. Ja. Og så kunne man bare få dem med hjem. Ja. Så det var jo sådan lidt en sjov måde. Ja, det var jo egentlig lidt en sjov ting. Ja. Er der mange der har købt dem så? Altså der bruger dem. Der er rigtig mange der har købt de kort og sådan som en ekstra gave, og altså hvis der var en der havde fødselsdag eller til jul eller hvornår, men især fødselsdag, så de så sat sådan et kort ved. Okay. Fordi så var der lige en ekstra gave, ja, og så var den mere personlig. Ja. Ej, hvor sjovt. Ja. Det er en sjov ting, synes jeg. Ja, men det er det. Og det, ja, er jo egentlig en lille ting, som alligevel betyder en hel masse. Ja, det er det godt. Så, ja. Så har du den her. Hvad er det for en, Kirsten? Det der, det er bjergkrystallen. Det er også den, der ligger her, ikke? Eller dem, der jo ligger her. Jo, ja, det her, det er klynger. Ja. Der ligger der. Hvor det her, det er... Og de er rå, og det er sådan slebet, ja, bjergkrystal. Ja. Og de giver klarhed. Ja. Og renser også meget. Men giver sådan klarhed også i hovedet. Men den er god at lægge i vand. Altså for eksempel i en kande med vand, og så bare den til at lægge der i. Ja. Så ligesom vand, det bliver blødere. Ja. Og samtidig så gør den noget ved kroppen. Okay. Det er jo fint, altså hvis bare man, altså som ikke man tror nu på alt det der spirituelle, så er det jo også bare en fin sten, altså. Nemlig, det er, at så man behøver ikke at tro en hel masse på det, men jeg synes, man skal bruge den, som man selv har lyst til. Ja. Og ikke som andre siger, at nu skal du gøre sådan. Nej, nej. Det er sådan, det skal komme fra en selv. Ja. Hvor kan man finde dem hen? Altså, udover ved dig selvfølgelig, men hvor, hvor stammer de fra? Altså? De stammer egentlig fra hele verden. Ja. For mange år siden, der var jeg en tur i Norge, og der kan man faktisk finde rigtig mange flotte sten. Nå, hold op. Så man skal faktisk ikke særlig langt for at finde, nej, for at finde krystaller? Det skal man ikke. Nej. Min datter, der, som også interesserer sig for sten, hun havde sådan en tromlepusser. Og så på et tidspunkt var vi i Norge, og der kunne man så samle, gå op til sådan en sprængning, og så kunne man samle nogle rå stykker og tage med hjem i tasken. Og,
Og de kom jo så i tromlen, og det var da faktisk sjovt at se, hvordan de forandrede sig. Så sjovt. Ja. Ja. Nå, og så er der den her, der ligger her. Nu tager jeg bare lige rækken. Det er også, altså, lys og røde sten, det er som regel kærlighedssten. Ja. Og de går meget ind på hjertet. Ja. Det gør lys og røde og grøn sten. Ja. Så ja, det der, det er en petalit. En petalit? Og det har jo mange sjove navne. Ja. Så er det nogen, man så, altså, er det nogen, du sælger meget, altså de der lyserøde, hvis det er sådan nogle hjertesten? I hvert fald rosakvartsen. Ja. Den har jeg solgt rigtig mange af. Og også i rå stykker. Ja. Fordi den er god at ligge ved fjernsyn og computer. Mm. Fordi den tager strålerne. Ja, okay. Så, så hvis man har sådan et godt håndstort rå stykke, ja, så bare læg den der. Det er sjovt. Ja. Ja. Det er i hvert fald en af dem, som jeg kan anbefale meget. Det er rosa kvartsen. Ja. Og der er det også godt at have sådan et pænt stort stykke til at stå i stuen. Ja. Så. Fantastisk. Ja. Og så er der den her. Den er sjov. Altså, ja, den har sådan lidt tulit. Ja. Den har sådan nogle sjove flader, synes jeg. Ja, det har den. Den kommer fra Norge. Ja. Det er simpelthen en norsten, det her. Det er en norssten. Ja. Jeg tror endda, det er nationalstenen. Okay. Uden helt at være helt sikker, men det mener jeg, det er. Ja. Og den, den er også spændende. Ja. Så nu siger du så, at det er nationalstenen. Har de udstillet et eller andet sted, eller det er bare, det er sådan bare benævnt, at det er den? Ja, altså uden at sige det helt, men jeg mener, det er den. Men måske har de smykker, der er lavet af den, som de bruger som nationalsmykker. Jeg tør ikke helt sige det, men det er i hvert fald en god norsksten. Ja. Så fantastisk. Ja. Nu springer jeg lige lidt, fordi hvis man nu tager her, der ligger jo så, det må så være rosa kvarts, det her. Det er rosa kvartsen, der er poleret. Ja. Ja. Og den er helt, der kan man jo se, den er helt lyserød. Fuldstændig lyserød. Det er den, ja. Og den er jo rigtig flot at bruge som smykke. Ja. Og der har jeg også, nu har jeg dem nok ikke lige fremme, men ellers er de gode, og dem bruger jeg meget til armbånd og halskæde også. Ja. Også fordi de har den virkning der, at de gør, de giver den der omsorg og ro, ja, meget ro. Det er meget rosa kvartsen. Ja. Og kærlighed. Det, det bliver den kaldt, kærlighedssten. Ja. Der er simpelthen så mange sten her. Nu tager jeg lige den her, fordi den synes jeg, det er nok den, der er sådan mest, har sådan mest mærkelig overflade, for den er jo fuldstændig prikket af alle mulige. Hvad er det for en? Det er en Turritella-agat. En Turritella-agat? Ja. Ja, okay. Og der siger man om Turritella-agaten, at den kan udrette alt. Ja. Men den er også sjov at kigge på. Ja. Så nu har jeg ikke rigtig noget værktøj, så jeg kan bore selv, men altså, jeg har en lille boremaskine, og jeg kan også godt bore og sætte en øsken i, men hvis man kunne bore igennem og lave til smykker, det kunne jo være flot, men det har jeg ikke lige mulighed for. Nej. Men derfor, hvis der er noget, jeg gerne vil lave til smykker, så ser jeg, om jeg ikke kan købe dem færdige, altså hvor de er slebet. Ja. Ja, hvor man har rundet dem, altså. Ja, ja. Så du laver ikke selv perlerne, dem køber du også, men du samler dem selv, altså, til armbånd. Ja. Ja, det gør jeg nemlig. Ja. De er også flotte. De er simpelthen så flotte. Ja, det. Ja. Og det er lidt sjovt, fordi nu er den her ved at være lidt slidt. Ja. Men den skal jeg helst have på, og jeg ved ikke hvorfor. Nej. Det er sådan en, der er ligesom, den ligger på bordet om natten, og så skal den bare på om morgenen. Ja. Men giver det da noget at have den på? Altså, den røde farve, den giver energi. Ja. Så det er nok det. Ja. Måske. Ja. Sjovt. Så har vi, nu hopper jeg lige her ned på bordet, vi har de her, det er ikke bjergkrystal, men det ligner. Men det ligner bjergkrystal lidt. Det ligner bjergkrystal lidt, ja. Det er en selenit. Ja. Og det er en gipsart. Ja.
Men man siger også om den, at det er en mental skærebrænder, siger man om en den. Mental skærebrænder, okay. Ja. Altså den renser hjernen. Også. Okay. Ja. Så, Så det vil sige, hvis nu har jeg brug for en dag at lige have renset min hjerne, så skal jeg bare lige tage den i lommen. Ja. Ja. Ej, hvad sjovt. Hvor kommer den fra? Og så kan man måske sådan ligesom fornemme nogle lidt mere. Altså når det bliver renset, ikke også, så kan man måske se nogle ting, som man ikke lige tænker over. Ja da. Hvor kommer den fra? Jeg tror egentlig, den kommer forskellige steder fra. Jeg kan ikke helt huske helt præcis, men jeg tror, den kommer fra forskellige steder i verden. Ja. Så. Spændende. Ja. Og så, ja, undskyld. Nej, men altså, sten, det er en videnskab for sig. Ja. Og jeg synes jo, at når man så først begynder at interessere sig for det, så har det jo med at udvikle sig. Ja. Og det var jo nok det, der skete der nede i Skjern, hvor der lå de der små stykker. Ja. Altså, var ligesom noget, der blev vækket til liv, og tænkte, øj, der er lige noget der. Ja, det er ligesom, der kom en energi fra stenen af, der lige der tiltrækker. Ja, ja, det kan man godt sige. Ja. Det er jo i hvert fald noget, der satte gang i noget mere. Ja. Så. Ej, hvor sjovt. Ja. Nu har jeg et spørgsmål, Kirsten, til det træ der, fordi det har du det har du snart altid haft. Ja. Og hvad er det for et træ? Hvad for en historie har det? Det var en, jeg købte. Det var en jeg handlede med en grossist, Hot Look, op ved i nærheden af Aalborg. Og så på et tidspunkt så jeg, at han havde den til at stå på hylden. Og der var den jo. Den skinnede, den var blank, det er jo rav. Det er jo en masse ravstykker. Ja. Og så det tråd, det er det, hvad det hedder, det kommer, det er det der gul blank. Ja. Messingtråd, ja. Ja, messingtråd, ja. Messingtråd, der så er snot på en bestemt måde. Og det var jo også lige det skinnede til som guld dengang, og så var der en bjergkrystal som fod. Ja. Og den kommer fra Polen. Ja. Og så den har haft en lang vej til. Den har haft en lang vej, ja. Og jamen, den har så bare fået fast plads på mit bord, når jeg skulle afsted på torvet. Ja. Og andre steder også. Ja. Så den bare ligesom hørt til der. Og der har været utallige med mennesker, der er kommet og sagt, at de synes godt om den, og de gerne vil købe den, men det har jeg så ikke lige haft lyst til at få den solgt. Og så på et tidspunkt, så var jeg så heldig at finde en mere, også der ved Hot Look. Ja. Og jeg tænkte, jamen, det var jo nok længe inden den er solgt, og jeg tror, det var 4.000, jeg skulle have for den, fordi det er jo... Det er jo en stor sten, altså. Ja. Og alle de ravklumper, så det kan man da jo godt forstå. Altså. Ja. Ja, og stort arbejde at lave den. Ja, ja, absolut. Så. Men allerede første gang, jeg havde den med, så kom der en dame og købte den. Ja, så. Det var da hurtigt. Ja. Det var hurtigt, at hun var forsvundet. Og det kan man også godt forstå, hvis den er flot. Altså. Ja, helt sikkert. Og helt specielt. Men jeg har bare ikke fundet nogen siden. Så. Nej. Så det. Så den er lidt unik. Og. Ja, ja, det er den godt nok. Nå, Kirsten, vi kan ikke nå vi kunne blive ved med at snakke, men det bliver vi simpelthen nødt til at vente med til næste afsnit, som kommer her på kanalen i morgen. Okay. Så, og der skal vi se mange flere af de her sten, og det glæder jeg mig helt vildt til. Ja, tak fordi I så med. Her er TV Midtjylland, TV for børn, unge og hele familien i det midtjyske.